Hej og velkommen til endnu en video, jeg er på kanalen, hvor jeg skal snakke om, hvad jeg lavede som sidst. Jeg har lavet videoer på kanalen, men inden det, så er jeg på grund af Mere Mobil har sponsoreret mig. Det er Kroos her, som jeg lige har været op og hente. I kan lige pause videoen, hvis I vil læse teksten. Men da de her skrådstræk har sponsoreret mig, det er Kroos her, så vil jeg lige stemple videoen her som reklame for Mere Mobil. Der er lige har været op og hente. Det er Kroos der, op i min nærmeste pakkeboks, eller hvad man nu kalder det. Men lad mig nu komme til sagen. Det jeg har lavet som sidste, jeg lavede video her på kanalen, det er lørdag den 7. Der var jeg med min mor på Moskva Museum. Tirsdag den 10. der var jeg først ved læge, var jeg så derfor inde i Aarhus Midtby for først at komme i Thiele, da jeg havde haft et lille problem med de her briller her, der en skrue har været løs, og jeg har kunnet stå med glasset i den ene hånd og resten af brillerne i den anden hånd. Og så derefter så var jeg i Jack & Jones for at købe nogle nye bukser, hvor jeg fik købt 5 par, på grund af at jeg havde fået 2.000, som et indgangsbeløb af staten, hvis man kan sige det sådan, på grund af at der er alle de her prisstigninger. Og så har jeg bestilt noget slik ved slikbilen over 2 gange, som det kom først mandag den 16. og så kom der noget igen tirsdag den 17. Og så onsdag den 11. der var jeg i 3,65 og i Netto, plus at den der fik jeg bestilt nogle øl, eller nej, der fik jeg ikke den bestilt, det var der, hvor jeg modtog dem, hvor jeg modtog nogle familien Mønster øl. Og så torsdag den 12. var jeg til møde på grund af nogle nye bostøtter, og så fik jeg bestilt noget af det slik, jeg nævnte før. Og så fredag den 13. var jeg inde i Aarhus for at hente nogle papirer fra kommunen. Og lørdag den 14. var min morfar på besøg, plus at den dag fik jeg også købt nogle is ved hjemmespilen. Og tirsdag den 17. var jeg med min mormor og hendes eksmænd Bjerne. Først i Blå Kors, og så bagefter på Moskva Museum. Og onsdag den 18. der var min mor inde i Midtbyen for at spise tafler med korstakken, nogen vi kender. Og det er egentlig stort set alt, hvad jeg lavede som sidst. Jeg lavede videoer på kanalen, og så når jeg i dag, hvor den her video her filmes, det kan godt være, at i dag, når I ser det her, det kan godt være, det onsdag, eller nej, ikke onsdag, fredag den 20. Men det er en af videoen her filmet torsdag den 19. Og i dag var det filmet der. Det var der, hvor jeg var op efter det her Kroos her. Og så der var deroppe, så der alligevel var der, så fik jeg også lige købt noget øl. Så. Men det var egentlig det, jeg skulle med den her video her. Så jeg vil runde af igen, så jeg vil sige tusind tak, fordi I gad os med, og husk at like videoen, hvis du kunne lide den. Husk at trykke på abonner, skrive subscribe-knappen. Og så skulle du gerne komme en klokke, og den må I også meget gerne trykke på, for så får I en notifikation om hver gang jeg livestreamer, og hver gang jeg lægger en ny video op, som den her. Og så må I også meget gerne tage at give en kommentar. Og så nu, når jeg alligevel har jer, så vil jeg lige høre om, hører jeg om, hvorfor I ikke rigtig gider se min YouTube-video længere. For når jeg lægger en ny video op, så kan det godt gå 6 timer før den får en visning, så jeg vil da lige høre jer om, hvorfor I ikke længere vil se min video. Hvad er det, jeg gør forkert, siden I ikke vil se min video længere? Det må jeg gerne lige tage og skrive ned i kommentarfeltet. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på. Jeg vil også sætte stor pris på, hvis I også skal se den her video og så den forrige video.
Men vi ses, farvel og hej. Jeg hedder Daniel Hestrup Hansen, og vi ses, farvel og hej.